Hej, mit navn er Jonas. Jeg startede 3. september som Global Management Trainee hos ISS Danmark. Jeg tror, at det, der har overrasket mig allermest ved det her program, det er, hvor mange ressourcer, der bliver investeret i os trainees. Jeg tænker egentlig helt specifikt på den tid, vi får, både med managementteamet, men også med alle de mellemledere, der er rundt omkring i organisationen. Det giver en helt unik mulighed for at skabe et kæmpe netværk i så stor en organisation, og det vil jo altid hjælpe dig fremadrettet i din karriere. Jeg synes jo allerede, at jeg har haft en del oplevelser på de knap 4 uger, jeg har været ansat i ISS. Jeg vil gerne have lov til at fremhæve 2 helt specifikt. Den første oplevelse, jeg vil fremhæve, det er her for nyligt. Der var jeg ude at besøge en dansk produktionsvirksomhed, som er en af vores kunder. Det var ret unikt at se, hvordan for det første virker deres produktion, men også hvordan vi var med som ISS til at hjælpe dem med at gøre hverdagen lettere. Den næste oplevelse, jeg gerne vil fremhæve, det er selveste kick-offet på det her globale management trainee-program. Der holder man en 3-dages workshop, hvor alle nye trainees er samlet fra Europa og USA. Her får vi for det første lov til at møde hinanden, og det er jo virkelig sjovt at møde sine internationale kollegaer. Samtidig så får vi et unikt indblik i, jamen hvad er ISS' strategi, hvad er det for en rejse, vi er på vej mod, og hvad er det, vi som trainees kan gøre for at hjælpe med den rejse. Jeg synes egentlig, der er et hav af grunden til at blive management trainee hos ISS. Blandt andet så får man en helt fantastisk lederuddannelse. Og så får man et unikt indblik i en så stor international organisation. Samtidig så får du nogle kollegaer, der kommer med alle mulige forskellige baggrunde, og derfor kan man spare og bidrage på forskellige måder. Sidst men ikke mindst, så får du et kæmpestort netværk, både nationalt og internationalt. Hej, jeg hedder Julie. Jeg startede den 3. september som Global Management Trainee hos ISS Danmark. ISS er en virksomhed, der har fokus på mennesker, på mangfoldighed og på ledelse. Og det var en af mine forventninger, at jeg netop ville få nogle værktøjer og nogle erfaringer inden for de her områder. Særligt igennem de mange kunder og de mange forskellige afdelinger, som vi igennem vores tid som trainees skal ud og besøge. Derudover håber jeg selvfølgelig også på, at jeg kan udvikle mig, både som leder i ISS, men også som menneske. Jeg synes allerede, at jeg har haft utrolig mange gode oplevelser her i min korte tid som trainee i ISS. Men der er dog en, jeg gerne vil fremhæve, for den har virkelig haft sådan en personlig betydning for mig, og den kom helt uventet. Det var min første dag, da jeg skulle starte her i ISS, og jeg ankom jo selvfølgelig lidt spændt på, hvad nu dagen skulle bringe. Og da jeg træder ind ad døren, der står vores søde og utrolig dygtige receptionist, og simpelthen siger, godmorgen Julie, velkommen til. Og det gjorde mig simpelthen så glad at få den her helt personlige hilsen, og det gjorde min dag meget lettere. Men det gjorde det også meget tydeligt for mig, at jeg var havnet i en virksomhed, hvor service virkelig er omdrejningspunktet. Man kan sige, at Management Trainee-programmet er 1,5 års intensiv lederuddannelse, hvor netop målet er, at vi skal ud og være ledere et sted i organisationen. Jeg vil dog slet ikke spå om, hvor jeg er præcist om 3 år, men jeg håber da, at jeg er et sted ude hos en kunde, hvor jeg kan få lov til at bruge nogle af de her værktøjer, de her erfaringer og de relationer, jeg har oparbejdet i løbet af min tid som Global Management Trainee her i ISS.